greb jeg lige for dig. Hvem har sponsoreret det her? Otse. Alt i alt vel en lige kamp, som kan tippe begge veje, eller gå i nul, eller gå i uafgjort, og den tipper så til modstanderne. Vi har flere afslutninger end vores modstandere. Vi er uskarpe. Vi sparker forbi målet 12 gange inde i feltet. Og det er selvfølgelig svært at score, når man ikke er, vi ikke er mere skarpe. Op til da synes jeg, vi spiller fint. Vi har masser af fremskridt i vores spil, og det er selvfølgelig vigtigt at holde fast i, at der er fremskridt og spore. Men er selvfølgelig hammerirriterende, at vi endnu engang her står med et målsnederlag i en meget lige kamp. Tabellen er jo ikke den aller sjoveste at skulle kigge på lige nu, men det er vel et eller andet sted heller ikke det, man gør. Altså, man giver vel de gode ting ud og kigger frem mod næste kamp. Ja, og de dårlige ting. Man skal ikke skøjte hen over, over de fejl, over de organisatoriske fejl, vi laver. Og det er vigtigt at pointere, at der er en ting, der skal rettes. Det er også vigtigt at sige, at marginaler og skarphed er ikke noget, der falder ned fra himlen. Man kan ikke læne sig tilbage og sige, gud, hvor er vi uheldige her. Det skal nok komme. Det gør det ikke, medmindre man søger det og arbejder med detaljen hver eneste dag. Det er små ting, der afgør de her fodboldkampe. Det er små detaljer. Og de detaljer, dem skal man arbejde på. Dem skal vi søge, og dem skal vi knokle på. Og derefter selvfølgelig holde sammen, kigge på vores spil, holde fast i de gode ting, og arbejde videre med næsten i sporet, fordi der er fin fløjt med meget at tage med, og vi kan se frem mod næste kamp med indæthed, og sørge for, at vi er mega opsatte på at vinde den næste. En af de ting, som man jo kan kigge på med sådan lidt kritiske øjne, standardsituationerne, hvor vi har sluppet en del mål ind, og det er jo ikke fordi, at I ikke har trænet på det. Det har jeg jo set masser af gange på træningsbanen. Hvad er det, som du føler dig med der? Ja, nu er det en ny situation. Vi har ikke lavet et mål gå ind på de her frispark ud fra siden. Så de andre gange har været hjørnesparkene, som egentlig synes, vi forsvarer fint i dag. For det første giver vi ikke særlig mange væk, fordi vi er på modstanders halvdel så ofte. Sådan en frispark fra så langt ud fra må selvfølgelig blive farlig. Og vi skal lige have nærstuderet selvfølgelig, hvor falder vi på rette tidspunkt, der er vi aggressiv nok. Som jeg så det, så tillader vi dem at komme under os. Og det er jo en dødssynd, medmindre man får fat i bolden. Så de får tegnet deres løb ind under os, og det er en stor organisationsfejl, som vi skal have rettet.